jeg står i nogle lidt andre omgivelser, end jeg normalvis er vant til. Jeg er altså taget til Punteksøen. Jeg befinder mig lige nu ved Refsgårde Lystfiskersøer. Det er et super hyggeligt område. Ligger perfekt placeret i Vejle-Ådal, som er noget af det smukkeste natur, man kan finde i hele Jylland. Vi har 2 søer her med store fisk, og så har vi altså også en børnesø ved siden af, hvor man kan tage familien med. Så det er et rigtig hyggeligt område. Et område, hvor jeg selv er vokset op i og kommet rigtig mange gange. Så jeg kan på det varmeste anbefale de her søer her. Det plejer altid at være en succes. Men jeg har taget noget grej med i dag, som jeg skal prøve at få testet til putterne her. Jeg havde dog set, at det ikke var nattefrost i nat. Det har været rigtig koldt, og der ligger stadigvæk noget rim på græsset. Så jeg tænker umiddelbart, at jeg skal ned på bunden med noget powerbait til at starte med. Og bagefter det, så har jeg en masse gummidyr, jeg også lige skal prøve at se, om det kan lykkes at fange fisk på det. Men jeg har rækket min stinger op, så lad os lige hurtigt gå igennem, hvad det er, jeg kommer til at starte med. Det her ræk her og den her stang, det er nok noget, jeg kommer til at tro rigtig meget på den her gang. Det er min bundmedestang, og nu har jeg, hvor det har været så koldt, jamen så har fiskene bare en tendens til at søge længere ned mod bunden og blive lidt sløvere. Så jeg tror rigtig meget på at have noget powerbait flydende omkring en halv meter til 75 cm over bunden nede i søen her. Det er i hvert fald mit udgangspunkt til at starte med. Det er simpelthen at starte med sådan en ræk her. Den powerbait, jeg har valgt, jamen det er lyserød med sort. Jeg kan godt lide, at der er kontrastfarver i powerbaiten. Så det vil jeg simpelthen lige lave en lille klump af, rulle sammen, sætte på krogen og så ellers bare lade den ligge i hovedet med min bidemelder tændt. Så kan vi høre, når der så forhåbentlig kommer fisk på. Det her, det får os lige lavet en lille klump af. Det er så dejligt, når det er helt friskt. Sådan. Ruller jeg til en lille kugle, og så er den ellers klar til at blive ført hen over krogen. Og herude i søen, jamen, der har vi altså også et dybt hul, der ligger sådan omkring 2 meter ud fra, hvor jeg står. Min plan det er at starte der i det område, og så hvis der ikke er fisk her, jamen, så prøver jeg at lægge kast længere hen til højre i søen. Så nu prøver vi lige at se, om det her ikke kunne fungere. Sej. Der blev godt nok hævet i den der. Jeg tror sgu, der var et hug. Jeg synes også lige, at jeg mærkede et lille duk. Ja. Jeg vælger simpelthen lige at skifte sø nu her med min bundmedestang. Nu har jeg fisk over en lille sø i en lille time tid, og der er bare ikke sket det store. Jeg har rendt rundt med små mikroblink og gummidyr og har intet mærket. Så nu tænker jeg, at det er tid til at prøve den store sø. Mens jeg gik forbi her med gummidyr og så videre lige før, der kunne jeg se, at der var nogle gulerødder, der cruisede rundt herinde langs kanten. Så min plan umiddelbart det er simpelthen at få lagt mit bundmedrik ud. Bare lige 2 meter fra kanten, og så bare krydse fingre for, at der er en af de gulerødder eller nogle andre ødder, der vil lege med, fordi det er godt nok ikke meget, der lige er sket nu her. Men det kan hurtigt nå at ændre sig. Det har været rigtig koldt hen over natten, så det er ganske normalt, at de første par timer om morgenen godt kan være lidt sløvende, når det er koldt. Så nu begynder solen at få fat i hvert fald, så må vi se, om det ikke også kan resultere i noget. Så havde jeg skudt den op. Yep, så var den der. Ha! Så var der fisk. Yes, endelig. Den kom bare og tog powerbaiten sindssygt hårdt. Ui. Shit. Det er sådan en fin regnbuer, det her. Ja. Jeps.
Sådan, mand. Jeg fisker min powerbait med en enkelt krog, og det plejer altså bare at sidde rigtig, rigtig godt. Nu skal vi se, om vi kan finde den. Den er bare slugt, den krog. Den er helt væk. Eller en afkrog. Det ved jeg ikke. Den er faldet af. Nå. Okay. Jeg kan se, at krogen den sidder her i nettet. Jeg var egentlig helt sikker på, at den sad helt nede i svælg på den her. Så kan det da godt være, at jeg egentlig var heldig nok med at få den på land. Det er godt nok lang tid siden, jeg har prøvet det. Så lykkedes det endelig at få en fisk i nettet her. Det er ikke verdens største fisk, det skal jeg da ærligt indrømme. Men altså, det er dejligt, når vi har gået hele morgen her, uden at mærke det helt store. Og så det bare lykkedes lige pludselig. Den skulle have en langsom fisket powerbait, som jeg nok tænkte, altså det var det, der nok skulle gøre udslaget, hvor mikroblink og gummidyr, alt andet bare havde fejlet. Vi bare håber på, at der er endnu flere derude, fordi det er slet ikke slut endnu. Så, mega fed start på dagen. Det blev middagstid for mig i hvert fald lige nu. Jeg har lige fundet rugbrød frem og ved at få nogle fibre i maskineriet igen, så man kan bare fortsætte det her fiskeri. Og det er mega fedt, at det lykkes med en lille regnbrød indtil videre. Den huggede, egentlig stenhårdt. Jeg kunne tydeligt mærke, at det var fisk i hvert fald helt nede ved bunden på den gule powerbait. Jeg tænker umiddelbart også, at det er det, jeg skal fortsætte med her bagefter, fordi vi har mærket intet på blink. Altså, jeg er den eneste, der er lige pt. At fange noget ved søen. Jeg tror simpelthen bare, det handler om at komme langt nok ned på bunden og fiske stille og roligt. Det tror jeg virkelig er nøglen frem her. Men altså, rugbrødet skal lige køres indenbords, men altså, de her gummidyr her, de står bare fristet helt vildt. Det kan også godt være, at man skulle prøve at skifte til det, hvis vi fisker en halv time mere med powerbaiten, når der intet sker. Vi må se, hvordan resten af dagen forløber i hvert fald. Simpelthen for at prøve noget nyt nu her efter frokostpausen, jamen så tænker jeg egentlig at tage gummidyr på fra Troutbite her. De kommer altså i forskellige mixe med forskellige farver. Og jeg har altså en kærlighed for noget sort kombineret med noget andet. Jeg tænker umiddelbart, at den sort-rød her kunne være meget interessant at prøve. Det er svært at vide, hvad de vil have derude i hvert fald. Det er ikke nemt fiskeri, så nu får det i hvert fald lige sådan en her at se. Og hvis det ikke er den, jamen så prøver vi bare noget andet igen. Så, var der fisk? Ja! Så er der sgu en til. Den skulle bare lige jigges lidt. Det kunne den ikke stå for dig. Ej, hvor fedt. Den kom godt nok ud af det blå luft da. Hold da op. Ej, og det er en regnbueorm. Og den er simpelthen taget Troutbite ormen her. Ej, hvor fedt. Ej, det er da hyggeligt det her. Og så i den flotteste natur, man overhovedet kunne forestille sig her. Jamen, det bliver ikke bedre. Okay. Ja, så ligger der noget i nettet. Men det virker som om, vi har knækket koden med det her fiskeri. Det er mega fedt. Og se der, må se den her basse her. Okay. Ja, det er mega fedt i hvert fald, at det kan lade sig gøre. Så den får friheden her. Okay. Afsted var den. Det der er så fedt ved de her to søer også, det er, at de er så klarvandet. Lige nu, der på grund af temperaturen også, jamen, så kan jeg tydeligt se, hvad der står nede under overfladen. Og lige nu, der kan jeg se en guldade, som jeg ikke helt ved, hvad jeg vil. Den må lige hen og kigge til havnen et tidspunkt, men den vendte så også om igen. Men jeg tænker, det handler bare om præsentation. Hvis den her arven her, den kommer forbi den snude helt perfekt, så tror jeg også, den hugger. Og det er en lille sjov fact, jeg har aldrig nogensinde fanget guldade i mit liv. Fordi så meget på en tækker er heller ikke fisket. Så det kunne faktisk være lidt fedt at få en guldade. Det har jeg aldrig nogensinde fået før. Så tror jeg sgu der er en over solen. Ja, så var den der. Nej! Nå. Ja, det var en guldade.
Der er 2 powerbaiten der. Ah! Nå, sådan det. Jeg har fundet lidt af det udvalg frem, som jeg i hvert fald føler fungerer rigtig, rigtig godt til lige nu her på den her årstid. Det er simpelthen nogle avn, som kan fiskes rigtig, rigtig langsomt og samtidig kan gå rigtig effektivt i vandet. Hvis vi skal tage det fra en ende af, så har vi fået powerbait ind på shoppen. Powerbait her, de kommer i mange forskellige farver, og I alle sammen I kender dem nok derude. Powerbait, det er jo nok en af de klassikere og en af de navne, som bliver brugt allermest ude på den Take-søerne. Powerbaiten her, den fisker rigtig, rigtig effektivt på flere forskellige måder. Du kan fiske den, som jeg har gjort, efter et glas. Det kan godt være efter et bombarderflåde, hvis du har en stang, der kan håndtere det. Du kan også fiske nede på bunden med et rig, som jeg har til her. Det her, det er et rig, som jeg på det varmeste kan anbefale. Den her, der sidder her, det er fra Magic Trout af. Den hedder Boden Taster, og den ligger inde på shoppen også. Det er et lod, som er specialdesignet til at fungere helt perfekt til det her bundfiskeri efter øderne i Put-and-Take-søen. Det kan godt være, at den vejer, den her, den står til 10 gram. Det kan godt være, at den vejer 10 gram over vandet. Men når den kommer ned i vandet, så er den altså bygget således, at den vejer nærmest ingenting. Men den får alligevel lige præcis strukket powerbait ned under overfladen, hvilket også betyder, at når regnbuederen den så tager din powerbait, så mærker den minimal modstand. Det er altså et rigtig genialt trick til bundfiskeriet, og kan virkelig på det varmeste anbefales til det. Jeg tror, min fejl her var, at jeg ikke lod fisken sluge det ordentligt, inden at jeg gav modhug. Men nu prøver vi simpelthen lige en ny powerbait, en anden farve. Det kan være, at I har set den mørke lilla for mange gange nu. Så nu får vi altså lige sådan en lys farve her. Se om det ikke kan gøre udslag igen. Nej, du kan godt nok. Jeg kunne se, at du var en guldrød. Jeg har aldrig fanget en guldrød før. Nå, men det er op på hesten igen. Så er der fisk i hvert fald. Jeg stod fuldstændig i mine egne tanker der. Så. Ja, så var den der. Ja, så er den der. Og er det en guldrød? Jeg tror eller hvad er det her? Det er en regnbue. Det er en regnbue, det her. Sådan. Yes. Yes. Så kører den. Det er fedt. Og jeg kunne bare mærke de små du ude ved stangen. Jeg stod helt med den tanke, jeg gav modhug, som om jeg stod og fiskede havret. Men jeg glemte helt, jeg lige stod og fiskede put her med powerbait. Er det en flot fisk, det her. Jeg vil skyde omkring 1,5-2 kilo eller sådan noget. Det er en stærk fisk, det her. Nu ser vi, om det lige kan lade sig gøre. Jeps, så kom den ned. Ui. Det er godt nok en fin basse. Det var så den 3. fiskedag nu her, og det var klart den største af dem alle sammen. Jeg så fuldstændig i mine egne tanker, hvor den her fisk den huggede. Jeg forestillede mig lige pludselig, at jeg stod ude på kysten, og så den huggede på powerbaiten, så gav jeg nærmest modhug med det samme, men kom lige i tanke om, at jeg skulle slå bøjlen over, og så lige lade den sluge powerbaiten en lille bit smule. Og som modhugger bagefter, jamen så sad den der også. En rigtig fin basse her. Jeg vil tro, den er omkring 2 kilo. Det er så blevet enden på Put-and-Take-turen herned til Refsgårde Lystfiskersøer. Og det vækker jo en masse minder at stå nede ved de her søer, fordi jeg selv vokset op lige i nærområdet, og hele min lystfiskerkarriere, den er jo nærmest startet her ved de søer, der ligger bag ved mig. Så det er rigtig dejligt at komme ned igen og se, at fiskeriet det stadigvæk er rigtig godt. Jeg fik 3 fisk i dag, 2 på powerbait og 1 på gummidyr. Det har været svært, det kom vi ikke udenom. Det har været nattefrost, så fisken har stået helt nede ved bunden, og der skulle lidt kodeknækkeri til, før det lykkedes i hvert fald, men vi fik da 3 fisk ombord, så det har været en succes alt sammen. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad se med i den her lille video her. Alt det, jeg har brugt i dag, det er selvfølgelig linket nede i beskrivelsen, hvor I kan hoppe ind og støtte os til at lave endnu flere fiskefilm. Så tak fordi I så med, og knæk og bræk derude.